Jeg har haft om Alzheimers, så den vil jeg lige fortælle lidt om. Alzheimers er en demenssygdom ud af mange. Sygdommen er en neurodegenererende sygdom i visse dele af centralnervesystemet, som består af storhjernen, lillehjernen og hjernestammen. Sygdommen nedbryder gradvist hjernens nerveceller, og det ses, at den hyppigst forekommer hos ældre mennesker, hvilket kan ses i den her statistik fra statistik.dk. Og dermed stiger risikoen for at få sygdommen altså med alderen. Og udover det kan det også ses i den her statistik, at det faktisk hyppigst er kvinder, der rammes af sygdommen, selvom forskellen ikke er så stor. Kvinden er den røde her. Selve forløbet af sygdommen kan vare fra få år til mange, hvor den i begyndelsesfasen nedbryder nervecellerne i en torhinal cortex. Hvor cortex er den yderste del af hemisfæren i hjernen, som er den del, der bearbejder vores sensoriske indtryk og står for de kognitive funktioner, som at tænke, huske og tage beslutninger. Herefter så spreder sygdommen sig så til øvrige dele af hjernen, til hippocampus og amygdala, hvor der så gradvist forekommer en nedbrydelse af vores nerveceller i de forskellige hjernedele. Og vi mister kontrol over vores forskellige egenskaber. Og det kan så ses her, at første stadie, det er altså, at vi mister vores korttidshukommelse. Og derefter så bliver det svært at finde ord, vores sprog bliver forringet. Så bliver det de logiske tanker. Og punkt 4, det er så følelser, hvor Alzheimers patienter kan miste deres kontrol, og det ses også hos nogen, at de kan gå hen og blive aggressive og voldelige i deres handlinger. Så begynder tingene ikke rigtig at give mening. Patienterne kan opleve hallucinationer. Derefter så bliver så ens gamle minder glemt. Så det er sådan langtidshukommelsen, der kommer ud af funktion. Og så bliver det så balancen og koordinationen, som kommer ud af funktion, og det er derfor, at der nogle gange ses, at Alzheimer's patienter skal sidde i kørestol eller lignende. Og til sidst så er det altså signalet til hjertet og lunger, som sættes ud af funktion. Og derfor kan Alzheimers altså forårsage død i mange tilfælde. De primære symptomer er altså tab af de her kognitive funktioner, hukommelsesproblemer og forringelse af sprog. Det, der sker hos Alzheimers patienter, er aflejringer af det tungt opløselige protein beta-amyloid. Og akkumulationen og sammenklumpningen af proteinet beta-amyloid har vist sig at have en central rolle i sygdomsmekanismen for Alzheimers sygdom og dannelsen af de såkaldte senile plaques, som man kan se her på billedet. Det er også blevet set ved at bruge musemodeller, hvor man gensplicede genet, som netop koder for dette APP, hvilket er amyloid precursor proteinet. Og det så man altså, at ved at gensplice musene og indsætte det her DNA, der koder for det ødelagte APP, gav musene mange af de samme symptomer, som man kan se hos mennesker med Alzheimers. Og mutationer af genet, som netop koder for APP, kan altså øge produktionen af beta-amyloid i hjernen. Men en anden ting, der sker, det er også en aflejring af proteinet tau, der danner tangles, som vi kan se her. Og tangles, det er sammenklumpninger af tau-proteinet, som i raske neuroner stabiliserer mikrotubuli. Og mikrotubuli, det bruges altså til at transportere næringsstoffer gennem axonerne inde i nervecellerne, som vi kan se på det her billede. Og er en del af nervecellernes interne transportsystem. Og hos Alzheimers patienter, der er tau-proteinet hyperfosforyleret, og de enkelte tau-proteiner klumper sammen inde i neuronerne og ødelægger dem. Og det kan vi altså se på den her model, hvordan tau-proteinet holder sammen på mikrotubuli i cellen her. Og så ekstra fosfat gør, at tau-proteinet bliver ustabilt, og de her tau-proteiner
samler sig, altså klumper sig sammen og bliver til tangles. Og på den her model herover, der kan vi se, hvordan dannelsen af beta-amyloid netop medfører en masse dårlige processer, som frie radikaler, excitotoksitet, aggregation af beta-amyloid, inflammation og hyperfosforylering af tauproteiner. Og det er altså alt sammen processer, som ødelægger nervecellerne og den synaptiske kommunikation i hjernen hos Alzheimers patienter. I patienter med Alzheimers sygdom ses det tit, at der er for meget af transmitterstoffet glutamat. Den store mængde af glutamat kan medføre en tilstand, der kaldes excitotoksitet, som vi ser her, hvor der ses en overdreven stimulering af de to glutamatreceptorer NMDA og AMPA. Og processen den ødelægger nervecellerne, fordi cellerne simpelthen optager for mange calciumioner. Og vi kan se her, at det fører til celledød. Altså, der findes ingen helbredende medicin til Alzheimers, men der findes medicin, der dæmper symptomerne, og derfor kan udskyde sygdommen i dens værste stadier, som vi ser her, og tidlig død. Så har vi acetylkolin, som er et vigtigt signalstof for de normale funktioner i hjernen. Ved Alzheimers der nedbrydes den her acetylkolin af et enzym kaldet acetylkolinesterase. Og acetylkolin nedbrydes af acetylkolinesterase i nervecellernes synapsekløfter, som vi også kan se på det billede. Men donepezil, galantamin og rivacimin, som vi har stående her, er lægemidler, der virker ved at hæmme den her acetylkolinesterase og forhindrer altså nedbrydelsen af vores vigtige signalstof acetylkolin. Der er dog nogle bivirkninger ved de her medicamenter, som blandt andet kvalme, hovedpine, hallucinationer, konfusion med flere. Derudover, som tidligere beskrevet, har neurotransmitterstoffet glutamin vist sig at have den her store betydning for udviklingen af Alzheimers sygdom, og da overdrevne mængder af glutamat kan medføre excitotoksitet, som her, har forskerne altså udviklet lægemidlet memantin, som er en ikke-kompetitiv antagonist til den her NMDA-receptor, jeg snakkede om før. Og lægemidlet det virker ved at forhindre strømmen af calcium 2+ gennem ionkanalen på NMDA-receptoren. Og på den måde der forhindres den her fatale dannelse af frie radikaler i hjernen. På samme tid så har den her memantin altså ikke så mange bivirkninger, og den er også godkendt, og den bruges derfor i mange tilfælde på Alzheimers patienter. Derfor kan en viden om de her agonister og antagonister altså være vigtig, og jeg kan lige forklare hvad det er, fordi agonist er et transmitterstof, som bindes til en receptor, der aktiverer en kemisk proces i en celle, hvor antagonister er inhiberende transmitterstof, der hæmmer en receptorsignalering i f.eks. en cellemembran. Her blokeres der for receptoren. Og det er det er derfor vigtigt at have viden om de her transmitterstoffer, når man skal lave medicamenter til f.eks. Alzheimers. Yderligere så kan en mulighed for en bedre behandling af sygdommen være at have større fokus på forebyggelse i risikogrupper, som vi kunne se her, hvem det var. Og ydermere så kan det altså ses, at koffein kan være med til at nedbryde en af de to proteinaflejringer, der danner plaques, fordi at undersøgelser viser, at koffeinen går ind og belaster den her proteinaflejring i hjernen. Altså er man i gang med at forske omkring, hvordan man kan behandle den her sygdom. Fordi undersøgelser viser også, at en mulighed for at kurere sygdommen kan være ved at vaccinere mod forkølelsessår, da man kan se, at nogle af de samme hændelser i kroppen, ved begge sygdomme.
Men som sagt, så ved man dog ikke 100% hvordan man kan kurere den her sygdom, så derfor er gode råd, som er gode råd mod alle andre sygdomme, at spise sundt, være aktiv, bruge sin krop, og bruge og passe på sin hjerne også. Det var det.